Velkommen til TV Vestjylland. Vi sender hver morgen kl. 8, om eftermiddagen kl. 14.30 og tirsdag, onsdag og lørdag kl. 21. Så sender vi også på andre tidspunkter. Men alle vores sendesider står her på skærmen, og det står også på vores hjemmeside, som hedder tvvestjylland.dk. Hvis du har lyst til at lave TV hos os, skal du være hjertelig velkommen. Send en mail til tvvestjylland@gmail.com eller en sms til 40 50 30 50. Alle er velkomne til at lave TV hos os. Og I er også meget velkommen, hvis det er, I har en eller anden god idé, vi skal lave TV om. Eller i en forening, organisation, virksomhed, iværksætter, hvad som helst. Vi er interesseret i alt mellem himmel og jord. Bare det er positivt. Der findes mange kreative mennesker i Danmark. En af dem fik for nogle år siden en god idé. Det var borgmesteren på Bornholm, der sagde, at vi skal have et folkemøde. Det første folkemøde, der var 1.000 mennesker. I år har der været 30.000 mennesker. Politikere, erhvervsfolk, fagforeningsfolk og almindelige mennesker går rundt mellem hinanden. Og så almindelige mennesker, de stiller sig op og får taget et billede sammen med Lars Løkke Rasmussen. Vi har talt med nogle politikere, nogle erhvervsfolk, nogle rygere og nogle psykisk handicappede. Vi har faktisk talt med rigtig, rigtig mange. Og det er der kommet 8 tv-udsendelser ud af her i juli måned. Rasmus, du har lige været over og været aktiv på Kalundborg Erhvervsråds stand. Hvordan foregår sådan noget? Jamen, Kalundborg er jo faktisk den eneste kommune, som er repræsenteret her på folkemødet ud over Bornholms Kommune. Og det er jo fordi, at vi selvfølgelig gerne vil vise, hvad Kalundborg kan, og hvad erhvervslivet i Kalundborg kan. Så det vil jeg selvfølgelig gerne bakke op omkring. Både omkring symbiosen, altså det her, at virksomhederne arbejder tæt sammen, også genanvender hinandens spildprodukter og skrald. Det er jo godt for miljøet, og der er rigtig faktisk også rigtig mange gode penge i det. Så det var det, jeg var over at snakke med om over i standen, og at folk her på folkemødet, de kunne komme fri og få en snak om erhvervsmulighederne, også i det vestjyllandske. Og så folk, der render rundt her og så siger, der er en politiker, ham skal vi lige hen og spørge. Hvad spørger folk om? Jamen, de spørger om alverdens ting og sager. De spørger om ting, som de lige har læst om i avisen, eller som de måske lige har gået og tænkt over, eller nogle af dem, som man har mødt før, som også er på folkemødet. Der er jo mange vestjyllandere også på folkemødet her. De vil bare lige over og sige hej og have en sludder. Kan du fortælle mig, hvorfor man bruger 135 millioner kroner til at lære folk at tænde op i en brændeovn, men man har ikke en million kroner til Samsø Avis til at holde liv i 5 arbejdspladser? Nej, det kan jeg ikke fortælle dig, hvad logik der er bagved det. Det må jeg nok være ærlig at sige. Hvad er dine spidskompetencer? Fordi i et stort parti, der er I jo fordelt og er meget aktivt på nogle områder, som man slet ikke opdager, fordi I sidder og er bakker op omkring ministerne. Jamen, jeg er jo min egen, og så er jeg jo også Vestjyllands mand. Altså, det er jo det, jeg er blevet valgt på, det er at være en stemme, som kæmper for Vestjylland, og det er sådan set også det, jeg fokuserer på inde på Christiansborg. Og jeg sidder i transportudvalget, og jeg sidder i Folketingets uddannelsesudvalg, og det er jo særligt nogle af de områder, som jeg har, når jeg arbejder med dem, at så er Vestjylland i baghovedet, fordi der er altså behov for, at der sker nogle forbedringer, blandt andet på det trafikale område. Og hvorfor nedlægger I Tølløsbanen? Jamen, jeg har jo selv været ude og tage afstand fra, at regionsrådet de lægger op til, at Tølløsebanen skal nedlægges. Jeg mener, det vil være en stor fejl, fordi vi vil jo gerne have, der flere, der bruger offentlig transport, og vi vil gerne have, at det er muligt også at bo ude i de små byer på det vestjyllandske. Så jeg mener, det vil være en stor fejl at nedlægge Tølløsebanen. Jo, men regionspolitikerne bestemmer. Det er regionspolitikerne, der bestemmer. Jeg sidder i Folketinget, men jeg tillader mig at have en holdning til det alligevel, fordi det er jo noget, der påvirker vælgerne. Også de vælgere, der har stemt på mig, og de vælgere, der bor i Vestjylland, de bliver påvirket af det. Så jeg håber, at jeg kan være med til at overbevise nogle regionspolitikere om, at den her bane, den skal bevares. Rasmus, nu ved jeg, at du læser Nordvestnyt meget flittigt, og du er flittigt skribent. Kan du ikke fortælle mig, hvad går hele den problematik omkring Tølløsebanen ud på? Jamen, problematikken går jo ud på, at regionsrådet har en vis sum penge, og de får også tilskud til at drive
blandt andet Tølløsebanen, og de må jo gøre sådan nogle overvejelser omkring, hvordan får man mest muligt for pengene. Og så de regionsråd sidder i og har nogle overvejelser hver eneste gang, de skal lægge budgetter. Hvad har vi råd til? Og hvad vil vi bruge pengene på? Så det er jo reelt nok, at de gør sådan nogle kloge overvejelser omkring, hvordan får vi mest mulig service til borgerne for de penge, vi har. Jeg mener bare, når det så er sagt, så anerkender jeg, at de diskuterer det. Men jeg mener, det vil være en meget, meget stor fejltagelse af regionspolitikerne, hvis de lukker Tølløsebanen. Det vil være et tab, ikke bare for dem, der bruger Tølløsebanen, men det vil altså være et tab for hele Vestsjælland. Thorsten, I var her på Folkemødet sidste år, og var her alene, og nu har I fået jeres gode kollegaer inden for branchen med. Ja, i år har vi heldigvis kunne slå os sammen med ostehandlerne og bagerne og fiskehandlerne, sådan så vi kan have det her fælles telt, hvor vi kan fortælle om både hvad der er, særligt ved at gå til specialbutikker i stedet for supermarkeder. Ikke fordi der er sådan set noget galt med at gå til supermarkederne, men der er bare ret mange flere alternativer at komme efter inden for alle grupper af fødevarer, hvis man går til en specialbutik, en ostehandler, fiskehandler, bager eller en slagter. Og det er et af de budskaber, vi gerne vil ud med her. Og så er vi også for at diskutere med alle mennesker, der kommer her. Er fødevaresikkerheden i orden? Kan man regne med smileyerne, en elite-smiley? Hvad siger den egentlig? Og er der i det hele taget ordentlig grund til at være tryg ved de fødevarer, vi køber og spiser? Ikke kun hos os, men helt generelt. Men smiley-ordningen er jo sådan det temperamentsspørgsmål, for hvis der kommer en gammel slagter ud til en slagterbutik, så er han mere forstående overfor, hvis der er problemer. Hvis det er en lille pige, der har været på et kursus i 4 år, og ved lige præcis, hvordan lovgivningen skal være. Det er klart, at det er jo altid rarest, hvis der kommer en, der har forstand på det. Men vores oplevelse er bestemt ikke, at der er nogen, der ser igennem fingre med noget og siger, ja, vi ved jo godt, hvordan det er, og det skal jo også fungere i hverdagen. Og sådan noget. Sådan vil vi jo gerne have, at kontrollanterne har en tilgang om, at de ikke bare kommer for at skræmme livet af folk og sige, her går vi ud fra, at der er noget galt. Men kommer med en tilgang, som siger, at vi går ud fra, at det er godt, men vi ser lige efter, om der skulle være noget at komme efter. Og sådan er det, uanset om det er en uddannet slagter, der kommer, eller en uddannet havbiolog, eller hvad det nu kan være. På den måde synes jeg, at det er betryggende. Det vi gerne vil have, og det har vi haft en diskussion her i vores telt om med Fødevarestyrelsens direktør om her i går, det er, at fødevarekontrollen har som udgangspunkt, at man ikke er kriminel. Og det er heldigvis også det, som vi har oplevet, der er sket over de sidste 6-8 år. For 6-8 år siden, da vi havde, jeg ved ikke om nogen kan huske, der var en Thulin-sag, hvor fødevarer og ikke mindst slagterne var i voldsom kritik. Der gik fødevarekontrollen med nul-toleranceplaner og alt muligt virkelig til bidet, og alle følte sig kriminaliseret alene ved at drive en fødevarevirksomhed. Det var nærmest som om, at det i sig selv var suspekt at handle med fødevarer. Det har vi heldigvis nu i en god dialog med Fødevarestyrelsen fået ændret, uden at det har kostet noget på fødevaresikkerheden, men hvor der er en forståelse for, at det faktisk godt kan lade sig gøre at drive en fødevarebutik uden at bryde nogle regler. Thorsten, det er meget godt det, du siger der. Der er en dansk virksomhed, der flyttede til Polen, fordi han blev terroriseret af en pige fra fødevarekontrollen, og fødevaredirektøren var inde over. Og det er et par år siden, så det kan godt være, at han ikke helt har forstået budskabet endnu. Jamen, der vil altid være sager, og jeg kender da også sager af mere aktuelle sager, hvor nogen oplever, en fødevarekontrollant opfører sig, krakilsk, kan vi jo godt sige. Og det er selvfølgelig ikke i orden, og så tager vi en diskussion om det, når det finder sted. Og det, som vi hørte Fødevarestyrelsens direktør stå her og sige i går, at når det forekommer, så er det bestemt ikke i overensstemmelse med de interne retningslinjer, de har i fødevarekontrollen. Men Thorsten, kan man ikke sige, at I fire brancher, I er så med til at gøre det bedre for jeres medlemmer, når I har en dialog med direktøren? Jo, det kan man roligt sige. Der tror jeg godt, at vi som brancher kan påtage os en del af æren for, at der er kommet en anden attitude, uden at det er gået ud over. Det er meget, meget vigtigt at understrege, at gå ud over fødevaresikkerheden.
eller hygiejnekravene eller noget, måske tværtimod. Altså, de stiger hele tiden, de krav, der er til det, fordi der kommer ny lovgivning hele tiden. Så det er ikke fordi, der er gået på kompromis med noget, men attituden, tilgangen er blevet meget bedre, sådan så der er kommet en gensidig respekt, vil jeg da sige, for hinandens opgaver. Fødevarekontrollanternes, fødevarekontrollens respekt for de erhvervsdrivende er blevet større og bedre, og omvendt har de næringsdrivende så også fået en større respekt for dem, der kommer. Men alt det kan forbrugerne være ligeglade med. Vi skal bare ind et sted og spise og købe madvarer. Vi ikke bliver dårligere. Ja, de kan sådan set bare, jeg nær sagt, nøjes med at se på Smiley-rapporten ude på butikken. Det har vi også haft en diskussion om her, hvor det var lidt sjovt, fordi da man for nogle år siden indførte den her Smiley-ordning, der var de næringsdrivende butikkerne, fødevarebutikkerne, sådan set ikke særlig vilde med det. Fordi, og det er jo rigtigt nok, de siger, at den viser jo ikke et aktuelt billede, den viser et øjebliksbillede fra konsulentens besøg. Men nu er de faktisk rigtig glade for den. Og nu taler fødevareministeren om at ville afskaffe i hvert fald elitesmileyen. Ikke selve smileyordningen, men elitesmileyen. Fordi han siger, at den er jo ikke retvisende. Den viser jo ikke, hvordan der er nu. Den viser et historisk billede over de seneste 4 kontrolbesøg. Og det kan efterhånden, som der måske bliver lidt længere imellem kontrolbesøgene hos dem, hvor tingene er i orden, så kan det jo godt være en lang periode, den dækker over. Men der er faktisk holdningen, var den fra butikkerne, i diskussionen her i går, at vi vil godt lide elitesmileyen. Og det var egentlig også det, der lidt kom til ord fra Socialdemokratiets fødevarepolitiske ordfører, han er i hvert fald med i fødevareudvalget, Bjarne Laustsen, som her stod og sagde, at det kunne godt være, at han lige skulle have en diskussion med ministeren om det, som jo er hans partifælle, for det så de måske ikke sådan helt ens på. Så pointen er, at de der kontrolsystemer, som jo egentlig altid har mødt modstand, når de er blevet indført, de er egentlig endt med at blive populære hos dem, der skal kontrolleres. Per, I er med på folkemødet på Bornholm. Hvorfor? Vi er i gang med at streame de ting, der foregår i mellem himmel og jordteltet. De debatter, der er. Det er faktisk tredje gang, vi er her og streamer. Og lægger det ud på nettet med det samme. Og på den måde gør det tilgængeligt for nogen, som er interesseret i, og som måske ikke har mulighed for at komme på folkemødet. Hvordan kan det være, I med her fra første gang, de starter? Hvad får jer til at gøre sådan noget? Ja, altså det er egentlig svært at svare på, fordi det er interesse, fordi vi interesserer os for. Vi synes, det er et godt initiativ, og vi synes, at det er godt, at man kan få en folkelig debat om alt muligt. Og så er vi med i kirkeligt arbejde, og vi er 15 forskellige kirkelige organisationer, som er med i teltet mellem himmel og jord. Og så er vi der så som en kristen medieorganisation, som UCB, United Christian Broadcasters, er. Det er vi en del af. Og så benytter vi lejligheden denne gang til også at lave noget til Københavns Lokal TV. Og der har I sendetilladelse, og hvornår bliver det så sendt første gang? Altså, vi sender lørdag morgen fra 6 til 10, søndag morgen fra 6 til 10 og søndag eftermiddag fra 14 til 16. Og når vi kommer hjem herfra, så redigerer vi det, så næste søndag, hvad bliver det, den 22. lørdag? 22. 21. Jeg er knap nok styr på datoerne nu. Der sender vi det, og nogle af de historier, vi får lavet heroverfra. Søren, det kan godt være lidt irriterende, når man kører rundt i trafikken og ser nogle skilte om, at man skal huske ikke at køre fuldt hjem. Ja, det kan det måske være for nogen, men der er en god grund til det, og det handler om, at hver femte trafikulykke med et dødsfald i Danmark, der er der alkohol involveret. Så det er egentlig ikke for at genere folk, det er faktisk for at fortælle dem, at lad nu bilen stå. Hvis man har været ude og hygge sig og fundet alkohol, så lad bilen stå eller komme hjem på en anden måde, fordi det er den mest sikre. Og det er simpelthen det handler om. Vi vil gerne have folk til at tage stilling, inden de kommer til en fest og siger, skal jeg køre hjem i aften, eller har jeg lyst til at feste i aften, så lad bilen være derhjemme eventuelt og arrangere transporten hjem. Så det handler simpelthen om at ikke at genere folk, men at sørge for, at vi får nogle mere sikre veje. Og når man skal byde velkomstdrink rundt, så dem med hvide sugerrør i, det er dem uden alkohol. Jamen, vi arbejder lidt på at gøre det lidt mere festligt, fordi vi ved godt, at når man er til en fest, så er det også en stor del af festen, det er det der med at få noget alkohol. Det handler om at få en god øl og noget god vin og sidde og hygge og kunne skåle med de andre. Og hvis du sidder der og spytter en lunken dansk vand, så er man altså ikke en del af festen. Og det er derfor, vi blandt andet har sådan et arrangement, hvor vi har fået bartender til at lave nogle alkoholfri drinks, altså gode drinks, der smager noget, der ser flot ud, uden alkohol, og som er nemme at lave.
og dem, som også kan finde på vores hjemmeside, hvis man tænker, det har jeg lyst til at servere for mine gæster. Så vi arbejder lidt på at sige, at det kan også være hyggeligt, og man er også en del af festen, når man skal køre hjem. Og husk nu dem, der skal køre hjem, servere noget for dem, som de også har lyst til at drikke, så de kan sidde og skåle med og ikke tænker, at så snupper jeg den ene øl, eller så bliver det måske til to eller tre, og hvornår lige pludselig skal man hjem, og så ved man ikke, hvor høj ens promille er. Hvad er Sikker Trafik for en organisation? Vi er en privat organisation, men vi arbejder tæt sammen med Rigspolitiet og politikredsene og hvad skal man sige, det offentlige. Samtidig med, at vi også arbejder tæt sammen med Trygfonden og alle mulige andre aktører. Det er alt fra 3F til Cyklistforbund. Så vi er sådan en slags paraplyorganisation, der, hvor man ligesom samler kræfterne og siger, hvis vi skal have mere sikker trafik på vejene, hvad kan vi så gøre? Vi samler noget viden, vi laver nogle kampagner, så vi kan præge holdninger og adfærd ude på vejene. Og så prøver vi også at hjælpe, hvad skal man sige, allerede i skolen ved at undervise børnene og sende trafikinformatører eller hvad hedder det, folk, der har været ude for en ulykke, ud og tale med de unge, hvor de så fortæller, jeg kørte galt, jeg kørte for hurtigt, jeg kørte spritkørsel, nu sidder jeg i dag i en kørestol og kan ikke klare mig selv. Så tænk jer om, når I kører derude sammen med vennerne, lad være med at lave den fejl, jeg har lavet. Så det er sådan en bred organisation, hvor vi arbejder på at gøre vejene mere sikre. Og man kan sige, hen over årene er det faktisk lykkedes. I 70'erne var der jo 1200 dræbte på vejene om året, og sidste år var vi nede på 195. Stadig for mange, men vi er godt på vej. Søren, I står her på folkemødet med en kuffert med mange spændende ting. Hvorfor? Jamen, først og fremmest så handler det om at prøve at informere nogle forældre og få noget blikfang, så vi kan få de unge menneskers forældre i tale og fortælle dem om, hvad det er for nogle sager, de tager, når de går ud i byen. Og I står her med et billede af Tine Bryld, som var en fantastisk pige på P4 i Danmark i rigtig, rigtig mange år, har hjulpet rigtig mange unge mennesker. Ja, det er du ret i. Hun sad i Plan B's bestyrelse, indtil hun desværre døde i 2011. Og så ville Plan B's bestyrelse gerne lave en socialpris og involvere Tine Bryld, hendes navn, og fik lov af familien at bruge det. Og så var Trygfonden med ind over og bevilgede nogle penge, så vi kunne lave over socialpris. Op til 500.000 om året. Hvad er Plan B? Plan B er en helhedsorienteret socialfaglig organisation, som arbejder tværfagligt inde i familierne, inddrager de unge og forældrene, eller du kan også sige forældrene og de unge. Det er det, der er vores primære opgave i vores arbejde. Men kan man ikke sige, at det vigtigste det er, at forældrene tager hånd om deres børn og ikke samfundet? Det har du fuldstændig ret i, men der er nogen, der har det lidt svært, og der er nogen, som skal have en professionel hånd. En kærlig hånd, en varm hånd, en professionel hånd, og det er det, vi er gode til. Per, er det ikke skønt at være her, i stedet for til maratondebat inde på Christiansborg? Jo, det er i hvert fald meget spændende. Her møder man jo lidt flere forskellige mennesker, og debatterne er sådan meget forskellige. Der er mange forskellige debatter, og de er alle sammen relativt korte, så på den måde får vi jo snakket om mange forskellige ting. Og alle river og flår i dig. Hvor mange aftaler har du? Jeg har vel 16-17 stykker de næste 3 dage, så der er jo nok at se til. Men indimellem får jeg vel lige tid til at slappe lidt af og få en kop kaffe og måske også en færdig ud sidst på dagen. Svend, ja. Du ser ud som om, du går og nyder det. Ja, men det gør jeg da også. Jeg er jo gået på efterløn, og så har jeg lidt job i Dalgaard Supermarked som slagter. Står og sælger nogle bøffer fredag og lørdag. Og det er jo herligt. Altså. Og så kommer folk ind til dig og siger, slagter Svend, vi vil gerne have nogle lækre bøffer. Ja, lige præcis. Og jeg er jo det her supermarked, fordi det er et kvalitetssupermarked. Godt nok koster det nogle penge, men kunderne får også høj kvalitet. Og det er det, de efterspørger i dag. Er det første gang, du er på folkemødet på Bornholm? Nej, det er det ikke. Men den her gang har jeg taget min kone og mit barnebarn med. Også ligesom for at vise barnbarnet, hun er 13 år i dag, hvad er demokrati egentlig for en størrelse? Og det er folkemødet jo glimrende til at vise alle de aktiviteter, der i øvrigt er. Så det håber jeg, hun får rigtig meget ud af. Her kommer både folketingspolitikere, regionspolitikere og kommunalpolitikere. Ja, og hendes spørgsmål til mig var, jamen kan jeg så spørge nogen om den skolereform, der er? For jeg ved ikke noget om den. Og det er jo egentlig forfærdeligt, at de skal i gang lige om lidt med at gå i skole, og skolebørnene ved ikke noget om det. Så ja, selvfølgelig kan du det. Vi finder de politikere, der er herovre, som vi skal spørge om det.
Og der er det ingen hemmelighed. Du er gode venner med rigtig mange af dem. Ja, men det er det. Så vi skal nok finde nogen og få spurgt om, Antorini, hvad handler det her egentlig om? Altså, når skolelærerne kan fortælle skoleeleverne, at de skal have længere tid i skole, fordi de ikke laver noget i fritiden, så er det jo fuldstændig forfejlet, altså. Så er skolelærerne sgu sagt noget forkert. Så er det bedre, at de er flaskedrenge, eller går ud og vasker op, eller bruger hænderne et andet sted, end sidder og tærper i en bog, som de i forvejen er dødtræt af? Ja, nej, ikke forstået på den måde, men det er da klart, at den fleksible måde, man skal have hele deres skole på i dag, skulle jo gerne styrke den faglighed, der er at få folkeskolen op på førstepladsen i verden simpelthen. Hvad får du ud af at rende rundt her blandt folk på folkemødet? Jamen, jeg får masser af god snak. Altså, det er jo rart at komme ud på den anden side af tv-skærmen og så tale med danskere. Og der er jo alle slags danskere her, fra fagbevægelsen og politiske partier og masser af spændende organisationer. Jeg besøgte Carise Efterskole her i går. Genbesøgte. Og det var meget imponeret af, at ham fra fjernsynet, han talte til os og med os. Jamen, jeg har været nede og besøge Carise Efterskole for nogle måneder siden, et fantastisk sted, og så skrev de og sagde, at de var på folkemøde, så må jeg lige ned og hilse på dem. Masser af gamle bekendte, altså, jeg har mødt, du ved, masser af folk, som jeg har haft ansat i min ministertid og sådan noget, som nu er andre steder i organisationsverdenen, eller Københavns Brandvæsen mødte jeg en i går, der nu er leder hos, som har været beskæftiget, eller som jeg har haft kontakt med før, ikke? Så masser af gensynsglæde. Men det må også være hyggeligt for jer fra borgen, i stedet for at I står der og fortæller en hel masse grimme ting om hinanden, så går rundt og så siger, hej du, ej, var det godt, og vi er heldige med vejret. Jamen, det er jo rigtigt. Nu bestræber jeg mig altid på at lade være med at sige grimme ting om andre. Jamen, det ved jeg godt. Og derfor men det er jo også meget. Min tale i dag på at fortælle om, hvad Venstre vil, og ikke på at stå og kritisere regeringen og sådan noget. Men det er da rigtigt, altså, og ved siden af alle de her politiske drøftelser, så kan man også bare nyde den bornholmske natur. Jeg er ude at cykle en dejlig tur i morges. Jeg håber da også, at jeg kan nå en tur forbi Røgeriet. Det plejer jeg at gøre, og lige få noget sol over Gud hjem. Lars, der er rigtig mange politikere, der gerne vil gøre rigtig meget for iværksætterne. Hvad vil Venstre gøre for iværksætterne, for at vi får et rigtig godt erhvervsliv i Danmark? Vi gør mange ting. Vi vil gerne lave et byrdestop. Sådan, at når man for eksempel starter sin virksomhed op, så ved man, at de regler, der gælder, det er dem, der gælder, og de bliver ikke lige pludselig lavet om. Vi vil gerne sørge for, at vi laver erhvervsregulering kun én gang om året, altså sådan, så der ikke løbende kommer alle mulige regelændringer, men der er en fast dato hvert år, hvor der kommer ny erhvervsregulering. Vi vil gerne lave nabolandetjek, sådan at hver gang vi laver nye byrdefulde regler, så kigger vi lige på, hvad gør man i Sverige, hvad gør man i Tyskland, så vi ikke giver vores erhvervsliv dårligere vilkår, end deres konkurrenter har. Vi gerne sætte skatten ned for folk med små indkomster, og det er der mange iværksættere, der har. Fordi man starter jo altså ikke, når man starter sin egen virksomhed op, med at pengene vælter ned fra himlen. Så der er mange ting, vi gerne vil. Hvad vil I gøre for at undgå for eksempel Arla Food, der nu er fusioneret med et hollandsk mejeri? Arla Food har solgt en af deres virksomheder fra. Hvad vil I gøre for, at de virksomheder, der er i Danmark, ikke fusionerer med udenlandske virksomheder? Jamen, der er jo ikke noget galt i, at danske virksomheder gør sig globaliseringsparate og rækker ud. Altså, det er der jo mange eksempler på. Tag sådan noget som Rynkeby, som også er ejet af Arla, som nu også har købt op i Sverige og går ind på det finske marked. Altså, det er jo sådan set kun godt. Det, der er det helt afgørende, det er jo, at vi stadigvæk har produktionsarbejdspladser i Danmark. Og det er jo derfor, at vi ønsker at føre en politik, hvor vi har et udgiftsstop, så den offentlige sektor ikke vokser. Og de penge, vi så frigør år for år på det, dem skal vi så investere i lavere skatter og lavere afgifter. Vi skal sørge for, at vi ikke laver for byrdefuld en erhvervsregulering, sådan at det er attraktivt at drive virksomhed i Danmark, hvad enten det er en dansk ejet virksomhed eller en udenlandsk ejet virksomhed. Apropos Rynkeby, hvordan har en travl politiker tid til at deltage i et Rynkeby-løb, hvor det er, at I skal øve jer rigtig meget, cykle rigtig meget og dokumentere, at I har gjort det? Jamen, det skal jeg have tid til, fordi jeg er lige fyldt 50, så jeg skal også passe lidt på mig selv. Og for mig er det med at cykle en tur, nu var jeg ude i morges her på Bornholm, det er jo også en mulighed for lige at få luftet kasketten ud, hvis man kan sige det på den måde. Så det skal der være tid til. For mig er det også en mulighed for at være sammen med gode venner og bekendte, jeg har fået via cykelinteressen fra alle mulige forskellige samfundslag. Der kan jo være en kedelig tendens til, at når man er, ja det er jo næsten uanset hvad arbejde du har, ikke? Altså går du sammen med dem, der er man til dig selv.
Og der er det jo rart at komme ud og cykle med smeden nede fra Rynkebyfabrikken og en malermester og en skolelærer og sådan noget. Så det ligger jeg meget vægt på. Og jeg skal ud over at cykle til Paris, så har jeg også i min egen lille fond, Lykkefonden, en tur, hvor vi skal cykle den første uge af sommerferien fra Aalborg til København med nogle udfaldstruede drenge. 16-19-årige drenge, som vi her i foråret har givet en cykel og noget udstyr, og så har de trænet hver uge med Michael Sandstød, sponseret af nogle erhvervsfolk, og vi cykler så alle sammen lige de der 550 km fra Aalborg til København her den første uge af sommerferien. Glæder mig til. NNF er hårdt presset i øjeblikket, fordi tyskerne de er bedre og billigere end danskerne, og polakkerne og rumænerne og alle mulige andre uden for danske grænser. Er det ikke sådan, du siger? Nej, jeg har på ingen måde sagt, at de er bedre. Jeg har sagt, at de er billigere. Og det har vi jo været en udfordring, vi har kendt i mange år, og den arbejder vi med. Men det gør vi jo via europæisk samarbejde mellem faglige organisationer, fordi det er jo en sag, vi skal have løst i fællesskab. Det er desværre ikke en sag, vi kun kan løse i Danmark. Og I har haft en debat her på folkemødet, hvor I har snakket lidt udenlandsk arbejdskraft, udenlandske lønninger. Hvad er holdningen til det? Fordi vi vil gerne have, at danskerne rejser til udlandet og arbejder. Vi vil også gerne have, at udlændinge kommer til Danmark og arbejder. Hvad er jeres holdning? Jamen, jeg er ikke udfordret af, at vi har udlændinge, der arbejder i Danmark, fordi det er i virkeligheden den fri bevægelighed. Og den fri bevægelighed, den vil vi på ingen måde sætte os imod. Og når udlændinge, de arbejder i Danmark inden for fødevareområdet, så arbejder de på de samme betingelser, som danskerne gør. Så her er der altså ikke tale om dumping på nogen måde i vores branche, hvor man kan sige, at det ser lidt anderledes ud, når jeg tager ned til Tyskland og ser, hvordan slagteriarbejderne arbejder i Tyskland. Fordi der er man voldsomt udfordret af, at der er lave lønninger og dårlige arbejdsforhold. Så det er arbejdsforholdene, som I er lidt kede af? Ja, vi er i hvert fald kede af, at de lønner sig ringe dernede i forhold til, hvad man er i Danmark. Fordi det bliver lige pludselig et konkurrenceparameter. Og det har vi faktisk aldrig nogensinde ment, det skulle være. Vi mente faktisk, at det var kvaliteten af de fødevarer, der skulle være et konkurrenceparameter. Ikke om, hvor meget løn folk fik i løn. Nu har man jo her på Bornholm, der har man virkelig gjort alt, hvad Danish Crown overhovedet ønskede for at få lov at bevare arbejdspladserne. Og til sidst så er regeringen gået ind med ministeren i spidsen og jer i spidsen, og så fået løst konflikten, eller løst problemet. Hvad er det, for der er løst? Hvad går det ud på? Ja, det er jo, der er jo løst den helt elementært. Det er, at slagteriet det nu bibevares på Bornholm de næste 5 år med baggrund i den aftale, som Dansk Industri og Fødevareforbundet NNF har lavet sammen. Det mener vi faktisk er fuldt forsvarligt, og at det er til stor gavn, ikke kun for slagteriarbejderne, men også for hele Bornholm, fordi man nu sikrer, at de 400 job, 200 på slagteriarbejdet, og så 200 job, der følger af slagteriarbejdet i alle industrier over, de nu bliver bevaret. Og dermed kan man sige, at så bliver Bornholm jo i hvert fald ikke rated ned på nogen ratinglister, fordi nu bevarer man den omsætning på Bornholm og arbejdskraften, som der i virkeligheden skal være. Men det virker som om, det er en god ordning for Danish Crown, fordi man går fra 30.000 til 70.000 svin, der skal slagtes over. Jeg er med på, at landmændene har lovet, at de vil øge produktionen med 50.000 svin for at bevare den beskæftigelse, der skal være. Ja, det synes jeg sådan set er fint nok, og det er bestemt ikke udfordret over. Og det er jo en del af den løsning, der er lavet, vores slagteriarbejderne også har inde og lavet det her med medarbejderselskaber, og på den måde har fundet en løsning for, hvordan de vil investere i deres virksomhed i fremtiden. Men er det rigtigt forstået, at medarbejderne går 3,5% ned i løn, fordi de 3,5% går over i en fond? Så? Nej, det er ikke rigtigt forstået. Det er sådan, at man i overenskomsten har det, der hedder frit valg. Der kan man i dag placere pengene enten i noget ferie, eller noget pension, eller noget løn. Der har man så lavet en ny kasse igen, en fjerde kasse, hvor det hedder medarbejderinvestering, og der tager man så kollektivt pengene fra de her, hvor man nu har placeret dem, og lægger over i det her alle medarbejdere. Så på bundlinjen af deres lønsted, der får de nøjagtigt det samme udbetalt, som de fik inden. Vi hørte i radioen, om Bornholms borgmester var lidt rystet over, at det sådan, selvom I havde knoklet på, så hang den i en meget, meget tynd tråd. Hvad var det, der skete, siden at det lykkedes? Sådan er det jo, når der forhandles. Nogle gange skal man altså først lave resultatet 5 minutter over 12, og det gjorde vi her. Og der skal det pres på, der skal til på alle parter for at finde en løsning. Og jeg har jo selv været hovedforhandler på aftalen, så jeg kender udmærket det pres, der var lagt på parterne her. Men vi fandt en løsning, og det synes jeg i virkeligheden er det, man skal glædes over. Og det ved jeg også, at Vinnie Grosbøll, hun gør.